Jeg er spændt. Jeg er virkelig spændt. Jeg tror, hun bliver så glad. Er du klar? Bevægelsesstafetten handler om at give den videre til en, som jeg gerne vil bevæge mig for, eller en, som jeg gerne vil sætte i bevægelse. Ej, normalt så gør det sådan. I dag der skal jeg overlevere stafetten til en, som jeg har kær, og en, som virkelig har hjulpet mig og været der for mig de sidste mange, mange år. Det her, det er jo så stafetten, som jeg skal give videre. Nærmest en olympisk flamme-agtig. Ja, den er ret cool. Jeg slukker for den. Måden, jeg vil bevæge mig på i dag, er, at jeg vil cykle. Jeg synes, det var en lille smule køligt til en svømmetur, og det er svært at svømme til Frederiksberg. Nu skal jeg cykle små 4 km. Det bliver spændende at skulle sige det til hende, og jeg tror, hun bliver så glad. Det, jeg glæder mig allermest til i dag, det er selvfølgelig at se hendes reaktion. Og så glæder jeg mig rigtig meget til at fortælle hende, hvorfor jeg har valgt at give hende stafetten. Nu må vi ikke komme for tæt på. Mit hjerte banker. Det er fordi, der er nogle følelser i kroppen, der kommer op, ikke? Så, er det klar? Ej, jeg tuder allerede. jeg skal prøve på at lade være med at tude for meget. Udover at du er min fysioterapeut, så er du så meget mere end det. Og jeg føler ikke rigtigt, at jeg til daglig kan vise dig det og kan give dig det. Så jeg håber, at med den her stafet, at jeg viser dig, hvor meget du betyder for mig. Og du har bare min ryg, og det har du haft fra day one. Ej, men kæmpe tak for tilliden. Jeg har sådan lyst til at give dig verdens største bjørnekram, og det må vi vente til vi begge to er blevet vaccineret og på den sikre side. Ja. Og jeg glæder mig til at skulle videre og bevæge den næste.